Det er fantastisk, det der, ikke? Altså, det der vers, det er et af de mest fantastiske vers, som sidste vers i Ja, engang mine øjne skal. Ja, jeg tror på korsets gåde. Gør det, frelser, af din nåde. Stå mig bi, når fjenden frister. Ræk mig hånd, når øjet brister. Sig, vi går til paradis. Det er MF væk en fed gåtur. Hvor er det fantastisk. Der var en, der på et tidspunkt sagde til mig i forbindelse med prædikernes bog, at vejens, altså turens mål, afgør, hvordan rejsen føles. Målet afgør, hvordan turen derhen føles. Det der, det kan man kun være fantastisk glad over. Sig, vi går til paradis. For det er det, vi gør. Det håber jeg i hvert fald, at det er det, vi gør. Alle os, der er herinde. Vi skal i dag være sammen om Ruths bog. Og i går, der var vi sammen om Jonas. Så os, der var i kirke, vi fik lov at høre om lystfisk og andet godt. I dag, der er det sådan noget lidt andet. Nu er vi gået over væk fra vandtingene, og nu er det sådan mere markarbejdet, vi hæver fat i dag. Det er en... Altså, når jeg siger historie, bare lige sådan, at Arne og andre er med, så er det selvfølgelig, det er virkelighed, men det er historisk. Det er en historisk beretning, der står her i vores Bibel. Det, vi læser i vores Bibel, det er rigtigt. Det er ikke bare en eller anden gøjlerfortælling. Det er nogle mennesker, der levede på et bestemt tidspunkt i verdenshistorien, og... Det er beretningen om dem, som vi læser i vores Bibel. Både hvad de gjorde af gode ting, og sandelig også af dårlige ting. Og i dag, der skal vi nok også høre nogle ting, hvor man tænker, det er nok ikke lige sådan, jeg selv ville have gjort, eller lige opfordret til. Det kommer vi muligvis til. Men allerførst, så skal vi starte med at bede sammen. Kære Gud og Far, tak for den dag, du har givet os i dag. Tak for, at vi fik lov til at stå op til den her dag. Tak for solen, som du har lavet skinne ned over os. Tak for varmen, som vi har kunnet mærke og stadig mærker. Far, tak for alt, vi har fået lov at opleve i dag. For jeg beder dig om, at vi i dag må se lidt mere af, at dit væsen. For jeg beder dig om, at vi må se glæden og friheden i det budskab, som du har til os. Far, tak, at du gav dig selv. Tak, at du døde på et kors. Tak, at du kom til jorden og blev som en af os, og levede det perfekte liv, som vi ikke kunne finde ud af. Tak for den befrielse, der ligger i det. Far, tak, at du tog vores synd med på korset. Tak, at du døde for os. Tak, at du ikke bare døde, men at du også opstod. Og far, tak, at du er Gud, og tak, at der er ingen anden end dig. Ruths bog. Det bliver sådan lidt genfortælling af historien. I går der kunne vi ligesom nå det hele og læse op og sådan noget. Det bliver måske lige knæven nok med tiden, hvis det er sådan, at vi skal nå igennem Ruths bog ved oplæsning. Men det her, det foregår på dommertiden. Dommertiden er en tid, der er præget af alt muligt skidt. Det er sådan... Hor og afguderi, så er vi sådan ret godt inde i tidsfornemmelsen. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der kender til fra nutiden. Det var i hvert fald på dommernes tid. Og så står der, at der blev hungersnød i landet. Elimelek, han rejser sammen med sin familie fra Bethlehem i Juda til Moabs land for at bo der som fremmed. Han har hans kone med, Naomi. Det betyder hende den søde. Hvis man kender Peter og Nomi, så ved man, det passer. Men Elimelek, han tager afsted her med hans sønner, Maklon og Kilion, de er også med. Det er sådan noget, deres navn, det er så et eller andet sådan... Jeg har ikke helt fundet ud af helt præcis, hvad det betyder, men det er sådan noget pest eller kolera, eller syg, eller syg og døende. Det er sådan, det er ude i den genre, vi er. Så kan I ligesom selv. Så lege lidt med det. Det er nok ikke så positivt for deres fremtid.
Og de kommer så til Moab, og der bor de. De kommer der til, fordi der er hungersnød i landet. De kommer fra Bethlehem. Bethlehem, det betyder brødets hus. Der bliver hungersnød i brødets hus. Det er trist. Altså, det er op ad bakke. Og de tager så afsted, og de tager til Moabs land. Fordi der håber de på, at de kan finde overlevelse. De håber på at kunne finde mad. De håber på, at der kan slægten opretholdes. Og hvad sker der så? Jo, Elimelek, han dør. Noomi, hun sidder så tilbage med to sønner. De gifter sig så med nogle kvinder fra Moabs land. Den ene hedder Orpa, og den anden hedder Rut. Rut, ja. Noomis sønner, de dør så også over i Moabs land. Så nu er det bare rigtig skidt. Nu, altså hvis det var oppe ad bakke før, inden de tog afsted, så er det virkelig oppe ad bakke nu. Det er sådan en Tour de France gang mange. Men Noomi, hun siger så, ej, der er simpelthen, der går rygter om, at i Bethlehem, der går det altså bedre. Vi tager hjem igen, fordi det gik jo tydeligvis ret skidt, det der med at prøve at overleve her. Så de skal til at tage hjem af, og Noomi, hun siger så til sine svigerdøtre, bliv her. Find jer nogle mænd her og gift jer med, og ja, få jer et godt liv her. Orpa, hun siger, det er bare i orden. Vi ses. Men Rut, hun nægter at forlade Noomi. Man skal også tænke på, at der er ikke så meget sådan socialt sikkerhedsnet og ting og sager, når man står der helt alene, og ens altså mændene i familien er døde og alt sådan noget. Der er ikke noget, der samler op på en. Så man skal have noget familie, der samler op. Men Noomi, hun siger altså til Ruth, at ej, du skal altså blive her. Men Ruth siger, nej, jeg vil med dig. Ruth svarede nede i kapitel 1, vers 16, du må ikke tvinge mig til at forlade dig og vende tilbage. Nej, hvor du går hen, vil jeg gå. Hvor du bor, vil jeg bo. Dit folk er mit folk, og din Gud er min Gud. Hvor du dør, vil jeg dø, og der vil jeg begraves. Herren ramme mig igen og igen. Kun døden skal skille os. Da Noomi så, at hun var fast besluttet på at følge hende, opgav hun at overtale hende, og så fulgte stieret til Bethlehem. Der var simpelthen en kvinde, der var stedig, der mødte en overmand i at være stedig, som så også var en anden kvinde, sjov nok. Noomi, hun har haft sin familie med der, Elimelek og så videre. De kommer til Moabs land, sønnerne, de gifter sig. De her døtre, de går rundt i huset hjemme hos dem, de hører om Gud. De hører, hvad er det der Gud er for noget? Hvad er det for en Gud, de tror på? Lidt ligesom vi i går havde af sømændene, der var ombord på skibet sammen med Jonas. De fik at vide, hvad er det for en Gud, du tror på, Jonas? Ruth bor i huset der, sammen med familien, og lærer Gud at kende. Hun kommer til tro, og hun siger, at din Gud er min Gud, hvor du dør ved at dø, og det er ved at begraves. Ruth ved godt, at hun er ikke af, altså hun hører ikke til ellers, sammen med dem i Bethlehem og sammen med Noomi. Hun ved godt, at hun ikke vil kunne få lov til at gå op i templet og så videre. Ting og sager. Men altså, hun vil ikke være en del af det sociale på samme måde. Men alligevel så siger hun, jeg vil med, fordi jeg har lært din Gud at kende. Så hun kommer med. Hun tager til Bethlehem sammen med Noomi. Og da de kommer til Bethlehem, så bliver der røre i hele byen, står der så. Og kvinderne sagde, det er jo Noomi. Men hun sagde, kald mig ikke Noomi. Kald mig Mara. For den almægtige har forbedret mit liv. Med fulde hænder drog jeg afsted, men Herren har lavet mig vende tomhændet hjem. Hvorfor kalder I mig Noomi, når Herren har vidnet imod mig, når den almægtige har bragt ulykke over mig?
Indtil videre er det en ret sørgelig historie, ikke? Altså, Mara, det betyder jo den bitre. Hvorimod at hun gik fra at være den søde til at være den bitre. Hun er jo sindssygt ærlig, ikke? Hun kommer hjem til en by, hun kunne have sagt, ja, det er mig. Det er kanon. Men nej, hvordan er det, hun føler? Jo, hun føler sig forbitret, fordi hun føler, at Gud har taget alt fra hende. Hun har fået frataget sine sønner, som var dem, som sådan skulle sørge for hende. Så hun har ingenting. Så videre i Ruths bog, der står der så, at Ruth møder Boas. De mødes ude på en mark, hvor Ruth hun går og samler aks. Hun skal ligesom have, de skal have noget mad, og så er det sådan, at sådan som et lille sikkerhedsnet, så har man sådan, at dem, der er socialt udsat, de må gå og samle noget af det, der bliver efterladt på marken. Altså, landmanden han må ligesom ikke tømme grunden fuldstændig, eller marken fuldstændig. Der skal være efterladt noget til enken og den faderløse og sådan noget. Og det er så det her, som Ruth får del i. Så Ruth, hun går rundt på marken. Hun går og arbejder, og Boas han kommer så og spørger sin karl der, hvad er hende der tøsbibarnen, der går rundt derovre? Hvad er det lige, hun er for en? Og så fortæller de så, hvem hun er, og så videre. Og så får hun så lov til at følge lige efter og samle ind sammen med de andre folk, som bor sig ansat. Og så står der, at når hun bliver tørstig, så kan hun bare gå hen til karen og drikke det, som karlen øser op. Der står der, kastede hun sig til jorden og sagde til ham, hvordan har jeg dog vundet din velvilje, så du kendes ved mig, skønt jeg er fremmed? Boas svarede hende, jeg har hørt om alt det, du har gjort for din svigermor efter din mands død. At du forlod din far og mor og dit fædreland og rejste til et folk, du ikke kendte i forvejen. Måtte Herren gengælde dig, hvad du har gjort. Måtte du få den fulde løn af Herren Israels Gud, nu da du har søgt ly under hans vinger. Fantastisk, ikke? Nu da du har søgt ly under hans vinger. Ruth, hun har fået lov til at et eller andet sted tage del i arbejdernes liv ved Boas. Hun har mødt velvilje. Hun har mødt en, som rent faktisk ønsker, at hun skal overleve. En, der ligesom kan sikre, at hun får noget mad. Og at også hendes svigermor får noget mad hver dag. Ruth kommer hjem til Naomi. Og de taler så om, at den her mand er i slægt med os, siger Naomi. Han er en af vores løsere. En løser, det er en, der... Naomi og Elimelech har forladt noget grund og så videre. De har en grund i Bethlehem, ved Bethlehem. Og hvis de skal sælge den, så er der sådan lidt fortrinsret for en af familien til at kunne købe den her grund. Men når man så køber den grund, så følger indholdet ligesom med, ikke? Så følger Naomi med, og så følger Ruth også med. Sagen er så også, at ens løser, det er så også den, der sikrer slægten fremadrettet. Det vil sige, at den, der et eller andet sted køber marken, eller grunden og Ruth, også skal sikre, at de får nogle børn og videreføre slægten. Men ham her Boas, han er altså en af slægtens løsere, eller Ruth og Naomis løsere. Naomi... Hun vælger så ligesom at sige, jeg lægger lige en plan for det her. Og så går der ellers bare, nu skal hun bare have afsat den her svigerdatter der, fordi nu skal vi bare have sikret slægten. Så hun gør noget sådan, hvor jeg tænker, det vil jeg nok eventuelt ikke gøre med min pige i hvert fald. Sådan får hende til at sådan, ja, se godt ud. Og sådan, det gjorde hun forvejen. Men... Altså det eneste Boas ligesom har mødt, ikke? Det er sådan en kvinde, der render rundt på en mark. Og jeg ved ikke, om der er folk, der har været på en mark sådan i høsttid. Det er så, eller bare det at køre forbi på en vej, hvor der kommer en majtærskel lige ved siden af. Ikke? Så kommer der masser af støv. Der er masser af støv i sådan noget mark. Ikke? Det er jo tørt. Og det eneste Boas egentlig har set, det er en svedig kvinde, der er
dækket af noget, der ligner nok en blanding af stor støv og jord og sådan noget. Så hun har måske ikke været vildt charmerende. Sådan. Jo, hun har da været pæn, bevares. Men hun har nok ligesom ikke set så særlig ud, når hun ligesom har gået der i sit små mudderbefængte ansigt og ja, hygget sig lidt med det. Ikke? Så nu lægger Naomi ligesom plan, der hedder, at nu skal vi lige have vist ham der Boas, at Ruth der, hun er faktisk en rimelig sådan nice, pæn tøs. Altså, hende skal vi nok få solgt, tænker hun. Og hun lægger sådan en plan, hvor Ruth skal gå ned på tærskepladsen, hvor Boas arbejder. Han ligger, efter han har tærsket, så ligger alle kornet der, og han ligger ligesom og våger over sin stak med korn. Han passer på den hen over natten, så han lægger sig til at sove ved sin bunke der på tærskepladsen. Og så skal Ruth ellers ned. Hun skal lige kravle hen til hans fødder, lige løfte tæppet lidt over han, op fra hans fødder, og så skal hun lige lægge sig der. Jeg tror, man kan sige, at Boas han ligger og våger. Altså, nu er jeg sådan, hjælper et sted, hvor vi skal også være klar til at komme op om natten og sådan noget. Man sover altid kun med et øje lukket sådan helt, ikke? Det bliver aldrig helt godt, ligesom når man sover hjemme i sin egen seng og tænker sig. Især når man så ligger på en tærskeplads. Men så forestiller jeg, at man ligger med et halvt øje sådan op, og man ligger og holder øje med sin kornbunke. Ja, den er der stadig. Det var den også for 5 minutter siden. Fordi sådan gør man, når man våger over noget. Ruth, hun er så sådan en rimelig ninja. Hun går hen, lægger sig for fødderne af Boas. Sjov nok, så vågner Boas. Eller hvordan han nu har sagt. Der ligger en kvinde for mine fødder. Hvad sker der? Der er noget længere i det her, sådan med at Boas tror muligvis, at Ruth er prostitueret. Altså, han tror hun er en luder. Der er sådan noget i Hoseas' bog også, der ligesom siger, at der er sådan en sammenhæng mellem tærskepladser og luder. Det er sådan noget med, at det er der, man holder høstfester, og hvor er det lige, at de prostituerede kan tjene gode penge, og sådan noget, det er, hvor der er stive mænd. Han er nok bange for, at det er sådan, nej, hvad sker der dog? Men han får sådan en forklaring. Hvem er du? Jamen, det er Ruth. Nå, okay. Han er fint. Og så snakker de lidt om det, og så videre, og de bliver så enige om, at de vil jo egentlig gerne giftes, sådan set. Det er jo det, man klassisk gør på en tærskeplads, når man vågner midt om natten og bliver forskrækket, at der ligger en kvinde for ens fødder. Men de taler om det her, at det vil de egentlig gerne have sker. Fordi, altså, Boas han har nok tænkt, at hende Ruth her, der, hun er en del yngre end ham, går ud fra. Og altså, hun går sikkert kun og kigger efter alle de unge mænd. Ikke? Så går han der sådan lidt. Og så finder de så ud af, at det kunne faktisk være den perfekte aftale. Hun får så at vide, at Boas, bliv her hos mig hen over natten. Så kan jeg passe på dig i nat. Og så skal du bare tage afsted, inden at det bliver lyst. Der står, at det skal ske sådan, inden man kan skelne det ene menneske fra det andet. Fordi det er jo ikke så smart, at Ruth går igennem byen, og så er folk, de tror, at hun er en prostitueret, fordi at, ja, hun kommer gående der midt om byen, igennem byen om natten, og ting og sager, og alt sådan noget. Så for at beskytte Ruth, så siger han, bliv her. Så vil han prøve at tjekke op på det der med, hvem er det nu, der løser osv. Fordi der er en i familien, der står nærmere end ham. Hun tager sig hjem, hun får noget byg med og ting og sager. Og så skal hun ligesom bare vente der. Og Naomi siger til hende, det skal nok gå. Han skal nok få det, han gerne vil have. Så det er jo underforstået. Han skal nok få købt der, hvis han gerne vil. Boas han går så op og finder den anden løser. Der står ikke noget om, hvem det er. Der står bare, at det er den anden løser. Og så får vi ellers den her sådan salgssamtale. Og så siger ham der, den første løser, jeg vil egentlig gerne
Jeg vil gerne købe det her. Det er lidt noget skidt for Boas jo, fordi det havde været federe, hvis ham der manden, han nu sagde, det gider jeg ikke, så kan du ikke bare købe det, Boas? Jo, det kunne han da godt. Problemet er, det er ikke lige det, der sker først. Han siger, jeg vil gerne købe det her. Boas, han siger så, den dag du køber marken af Naomi, der køber, ja, der står i den danske oversættelse, der køber jeg, der skulle nok have stået du. Der køber du den moabitiske enke Rut, for at afdødes navn kan bevares ved hans ejendom. Så der svarede løseren, så kan jeg ikke indløse, for jeg vil ikke skade min ejendom. Du må indløse, hvis jeg skulle, hvad jeg skulle indløse, for jeg kan ikke gøre det. Det, at den første løser skulle indløse, det ville simpelthen, det havde haft nogle arvemæssige betydninger og ting og sager. Så det er bedst for den første løser, at Boas, han betaler. Den første løser kan simpelthen ikke, jeg vil ikke tage ansvaret på sig. Og så er det sådan noget med, at åbenbart er der en tradition med, at man bytter en sandal. Så får du lige en sandal, så er den aftale hjemme. Og det gør de så. Og så har de sådan set hinanden. Egentlig en fantastisk kærlighedshistorie, ikke? Fordi at Boas, han gør virkelig meget. Han må godt nok være en snedig fyr, for lige at komme husk på alle de der forskellige ting. Han er en god, gudfrygtig mand. Og han ønsker, at tingene skal foregå efter Guds lov og ting og sager. Og han bruger en masse af de her ting til at få forhandlingen hjem. Så hun skal bare forhandles hjem, og det kan kun gå snedigt. Og det gør han så. Og de bliver gift. Der står nede i kapitel 4, vers 13, at Boas indgik nu ægteskab med Rut. Han gik ind til hende, og Herren lod hende blive gravid, og hun fødte en søn. Det her, det er vigtigt. Det er virkelig, virkelig vigtigt. Nu er der en søn. Der er en til at videreføre slægten. Der er en til at, ja, at passe på alle, sådan set. Det er hele familiens sikkerhedsnet, der ligger i de her arveting. Der er en masse ting i Ruths bog her. Jeg vil dumpe ned og tage nogle af dem. Der står til sidst i Ruths bog om Peres' slægt. Der står der om Boas. Fra Boas i slægtsledene der til aller sidst. Boas fik Obed, Obed fik Isai, og Isai fik David. Det betyder, at Ruth bliver Davids bedstemor. Yes. Så er vi sådan, hun kommer faktisk ind i, på den måde ind i Jesus slægt. Det er ret vildt at tænke på. Vi har her at gøre med en fremmed, som kommer helt ind og bliver en del af folket på en meget usædvanlig måde. Det hele det startede med, at der var nogen, der søgte lykken et andet sted end der, hvor Gud han var, ind i Guds land. Det her det er også en beretning om en hedningekvinde, der bliver frelst. Det er beretningen om en kvinde, som gør noget meget, meget vigtigt. Du har søgt ly under hans, altså Herrens vinger. Du har søgt ly under hans vinger. I Matteus evangeliet, ikke? I kapitel 23, der står der noget om de her. Der står der noget om de her vinger i Jerusalem. Det er når Jesus han fælder dommen over Jerusalem, Matteus 23, 37 derfra. Der står der, Jerusalem, Jerusalem, du som slår profeterne ihjel og stener dem, der er sendt til dig. Hvor ofte har jeg ikke vel samlet dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne? Men I ville ikke. Hvad er det lige præcis, der er det vigtige ved Rut? Jo, det er, at Rut, hun nægter ikke at komme ind under de her vinger. Rut, hun er under Herrens vinger, under hans beskyttelse. Boas, han er et billede på Jesus, der køber os fri.
Jesus, der offrer alt for os. Jesus, der vil gå gennem alt for os. Boas, han er en god mand. Det er han virkelig. Han er sådan en svigermors drøm, ikke? Han er måske lidt gammel til et andet. Bum, bum. Men altså, han har penge, og han kan godt lide Gud. Så er den ligesom sikret, ikke? I hvert fald over for svigermoren i det her tilfælde. Men Boas er faktisk en god mand, som vi kan efterligne. Han tog sig ikke af, at hun var hedningekvinde. Fordi frelsen skulle også nå til hedningerne. Boas køber Rut hedningen fri. Jesus køber os fri. På trods af, at vi ikke lige er en del af hans oprindelige folk, eller hvad man nu kan kalde det. Vi er blevet købt fri. Hvis du sidder her i dag, og du ikke kender Jesus. Jeg tror, at de fleste gør. Jeg tror også, der er nogen, som måske ikke helt er klar over, hvem ham der Jesus er. Jesus, han er din løser. Han er den, som kan købe dig fri og har købt. Han har betalt for, at du kan blive frelst. Han har betalt for alle de ting, som du har gjort forkert. Alle de ting, som du måske vil fortryde. Jeg læste en artikel i dag. Det var Søren Pind. Venstre politiker, hvis I skulle være i tvivl. Han blev på et tidspunkt spurgt af en journalist. Tror du, vi er syndere? Ja, det tror jeg da. For som han siger bagefter. Jeg tror, der er noget i os alle sammen, som... Det er sådan frit citeret, ikke? Jeg tror, der er noget i os alle sammen, som som vi ikke vil have, kommer ud om os. Noget, som vi inderst inden fortryder, noget, som vi ved, vi har gjort forkert. Og det bunder jo i, at vi er syndere. Alt det, som vi kan sidde i vores mørkeste tider og tanker og tænke på. Alt det, som vi har gjort forkert mod Gud og mennesker. Det har Jesus taget på sig på korset. Han har løst os. Vi kan sige ligesom Job, at jeg ved, at min løser lever. Jeg ved, at min løser lever. For Jesus er død for dig. Der er betalt. Vi hørte om det der med passet og i hånden og ting og sager. I dåben, der får vi et pas. Det er bare ikke alle, der ligesom får brugt det. Det er ikke alle, der får fornyet det, vedligeholdt det, whatever. Jesus, han har købt dig fri, på trods af, at du er en del af hedningerne. På trods af, at du var fremmed for Gud, da du blev født. Du stod med ryggen mod Gud. På trods af det, så har han taget imod dig. Han har betalt for dig. Der står noget klogt i Romerbrevet. Det gør der. Der står rigtig meget klogt. Faktisk hele vejen igennem. Også alle de andre sider i bogen. Der står noget her, at for mens vi endnu var hans fjender, blev vi forliget med Gud, ved at hans søn døde. Så skal vi så meget mere, når vi er forliget med Gud, frelses ved, at han lever. Jesus Kristus er død. Ja, men han er også opstanden. Jeg læste en bog her faktisk lang tid siden. En titel på Jesus. Der stod, at han var dødens drabsmand. Fantastisk, ikke? Jesus blev dødens drabsmand. Jesus Kristus er død, ja, så meget mere. Han er opstået og lever. Vi er købt fri gennem troen. En tro, som Gud selv skaber i os, det er helt fantastisk. Der står, jeg tror også, jeg fik måske citeret det i går, også i Romerbrevet, i kapitel 3, at der er ingen forskel, for alle har syndet og har mistet herligheden fra Gud.
Det handlede ikke kun om, om at være jøde. Det handlede om at være os. Alle har syndet og har mistet herligheden fra Gud. Og hvad sker der så? Jo, ufortjent. Ufortjent gørs de retfærdige af hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Ham gjorde Gud ved hans blod til et sonoffer ved troen, for at vise sin retfærdighed, fordi han havde lavet de tidligere synder ustraffede, dengang han bar over med dem. For den tid, der nu er inde, at vise sin retfærdighed, så han selv er retfærdig og gør den retfærdig, som tror på Jesus. Du er løst. Du er købt. Der er betalt. Tænk, hvis du havde en uendelig stor gæld. Der er nogle af jer, der har huse og sådan noget. I må kende lidt af følelsen. Bare tænk på, at det er endnu mere. Ikke? Det er så meget, I aldrig nogensinde kommer til at kunne betale det. Den gæld, den, hvis det er vores synder, så har Jesus betalt for det. Han har betalt den gæld, som vi slet ikke kan se os ud af. Jeg har nogle gange set Luksusfælden. Meget mærkeligt program, egentlig. Folk, der er totalt ude økonomisk og kan slet ikke se sig igennem det. Og så kommer der nogle rådgiver og hjælper dem. Åh, de mærker bare sådan en befrielse. Huha, vi er bare så hjulpet. Ej, hvor er det godt, og vi kan være gældfri i løbet af x antal årtusinder. Det bliver herligt. Det bliver fantastisk, det her. Altså, det handler måske om altså, 300.000 i gæld, whatever. Den gæld, du er købt fri fra, den er uendelig stor. Tænk, hvis vi viste den glæde, ikke? Altså folk, der kan sidde og tænke, puha, det er jeg bare så glad. I hjælper mig med 300.000. Ja, men bare tænk på, over for Gud, der står du stadig med en uendelig stor gæld, hvis du ikke har taget imod ham. Så er det lige meget, hvad du har her på jorden af gæld. Hvis din gæld til Gud er der, og du ikke har valgt at tage imod det, som Jesus har betalt for dig. Hvis du står med din gæld, har plus på din konto, men stadig har al din gæld over for Gud, så nytter det ingenting. For så kommer du stadig til at gå fortabt. Jesus er vores løser. Os, som ikke stod med anden mulighed over for Gud. Vi kunne ikke selv betale. Vi kunne ikke selv finde et redningsnet, der kunne trække os op. Vi kunne prøve på bedste eventyrmanier at trække os selv op med håret og alt muligt andet. Og det ville ikke gå. Problemet med os er, at vi er bundrådne. Der er så mange, der siger, lyt til dit hjerte. Lyt til dit hjerte. Ja, det er da noget af det mest bedrageriske, der findes i denne verden. Altså, i den nye hverdagsdansk oversættelse, der er der en dag i kapitel 5 i Rombrevet oversat lidt med, at så kan vi have fred i vores hjerter. Jeg tror faktisk, mit hjerte er det sidste sted for fred. Det tror jeg. I troen er vi købt fri. Lænkerne er taget af. Alt er sprængt. Og du lever et nyt liv. Du lever et liv under Guds nåde, under Guds vinger. Et sted, hvor der er beskyttelse. Et sted, hvor der er frelse. Som Jonas, han sagde, frelsen kommer fra Herren. Det er det, vi har igen i dag. For Ruth, der lå det meget i den her jordiske fortælling i, at Boas køber hende fri. For os, der er det en lidt anden fortælling. Hos os er det ikke en eller anden jordisk løskøbelse. Det handler om, at du er købt fri. Fri fra synden. Fri til at leve et nyt liv, et liv under Guds kærlighed, i Guds kærlighed, som slave under kærligheden faktisk. Det er helt fantastisk. Du er Guds barn. Det er ikke barn, altså, der står i 1. Johannes brev, at se hvilken kærlighed faderen har vist os, at vi kaldes Guds børn. Og vi er det. Det stopper ikke bare ved, at vi kaldes Guds børn. Nej, der står, og vi er det. Det er så vigtigt.
Tror du på Kristus, så er du løskøbt. Så har du mødt din løser, så har du taget imod ham i troen. Det er der, du finder frelsen. Det er gennem troen alene på ham, der har købt dig. Ham, der har betalt den fulde pris, taget hele vejen ned gennem dødsriget på triumftog, for at vise, at han elskede dig. Alt det, du ikke kunne, det gjorde Kristus. Det virker måske som lidt mærkelig snak, når det nu har været om Ruths bog. Men vi er som Ruth. Vi var fremmede for Gud. Men han købte os fri. Og han betalte alt, hvad der var krævet. Intet kunne komme i vejen for hans kærlighed. Han betalte alt. Og han gjorde, at vi kom ind i arvefølgen. Han gjorde, at vi kom ind i slægtstavlen. At vi blev arvinger til det evige liv. Det er beretningen om Ruth. Det er en beretning om et menneske, som tages i nåde. Som bliver købt fri. Tænk på det i jeres liv, ikke? Ikke nødvendigvis lige på Ruth-historien, vel? Jeg synes bedre om, at I skal tænke på, at det er Jesus, der har købt jer fri. Det er det, det handler om. Vi skal slutte med at bede sammen. Kære Gud far, tak for din store kærlighed. Tak, at du selv, mens vi var fjender, så købte du os fri. Far, tak, at du lader os komme ind under dine store vinger, ind under din nåde. Far, tak. Tak, at du er Gud. Tak, at der er ingen anden. Tak, at du betalte det hele. Tak, at vi i dag kan leve i den virkelighed, at du har betalt for vores synd. Og far, tak, at vi gennem troen kan have fællesskab, ikke bare i livet, men også i det evige liv, sammen med dig. Far, jeg beder dig om, hvis der er nogen herinde, der ikke kender dig, at de så må få et vink med en vognstang om, at din kærlighed er så uendelig stor, at du gav dig selv for os. For jeg beder dig om, at du må lære os at være lys i verden. For så beder jeg dig om, at vi må være med til at kunne føre hinanden på vejen hjem mod dig. At vi kan vejlede hinanden. At vi kan leve som brødre og søstre. Som medarvinger til frelsen. At vi kan leve efter dit ord. Og altid leve i en vished om, at vi hos dig kan finde alt, vi har brug for. Amen.